densitetslinje. Altså, vi er enige om at lave en afbildning, hvor I har rumfanget ud af og massen opad. Jo. Den er i milliliter for eksempel, ikke? Jo. Og så massen her i gram. Ja. Så forventer I, at I får en ret linje. Ja. Ja. Det er fordi, I tror på, at der er en sammenhæng, der siger, at densiteten er lige med masse, divideret med rumfang. Og hvis I så isolerer den, det der, det er jo vores x, det vil sige, den vil vi gerne over på den anden side, så kommer der til at stå massen er lige med rho gange v. Men hvad er rho? Massen er jo Vil du ikke hellere have... Er massen ikke y? Jo, det er også derfor, du isolerer det. Nå, Så så y er x. lige med a gange x. Når volumenet vokser, som konsekvens af det, så vokser massen også, ikke? Jo. Okay. Det der, det er vores påstand. Og når vi så laver den der og beder den om at tilnærme det med en ret linje, så får du en r i anden værdi. Er det ikke rigtigt? Jo. Er det så densitet? Eller er det... Og det er... Nej. Det var meget... det passer til stoffet. Den der r i anden værdi, den udtaler sig om... Der får I 0,9. Hvor præcis. Hvad siger du? Ja, hvis det er en, så er den helt præcis. præcis. Ja. Hvad får I? Vi fik... Med Kula fik vi 0,99. Ja, okay, vi får 0,99. Normalt siger man, at den her den skal være bedre end 0,95. Den her, den fortæller noget om, hvor godt passer jeres målepunkter. I har haft nogle målepunkter. Hvor godt ligger de på en ret linje. Hvis den bliver 1 præcis, så ligger de på en ret linje. Hvis den bliver mindre end 1, så ligger de længere og længere væk fra. Ja. Det betyder, at det fortæller jeg jo rent matematisk, at der er en lineær sammenhæng. Det er det, den ligning. Mellem masse og densitet, eller hvad? Masse og volumen. Det er volumen, du øger, og det med vokser masse. Proportionalitetsfaktoren imellem, det er A'et i jeres ligning. Y med A gange X, ikke? Ja. Den der, det er så hældningen. Det her, det er ro. Så hvis du beder den om at lave en lineær tillæg, så vil den jo komme ud og give en eller anden funktionsforskrift. Og der får du A direkte. Ja. Så altså, når man øger volumen, så kan man ikke undgå at øge massen også, ikke? Så Og vokser det, massen også. man øger den... Er det så ro? Det er det jo ikke. Og det kan man godt sige, det er stigningstallet, ikke? Men altså... Altså prøv at forklare helt præcis, hvad den her er. Ja, det er stykke, det er delta V. Og det her, det er delta M. Så ro kan også skrives som delta M. Det gør vi ikke, fordi I regner det ud ved hjælp af grafprogrammet delta V. Sådan. Så vil sige, hvis jeg har et volumen her, og har et volumen her, så har jeg V2 her, ikke? Men sådan gør du ikke, fordi du beder maskinen om at gøre det for dig. Det er det smarte. Så har du V1 her, ikke? Og delta V, det er jo M2 minus M1 og V2 minus V1. Ja. Og så... Ja, Man kan også sige det på den anden måde. Hvor meget forøges massen, hver gang du forøger volumenet med en milliliter? Det her forstår jeg ikke rigtigt. Sådan, hvis du forøger massen her. Nej, hvis du forøger volumenet, så vokser massen. Så, men hvad er det her? Er det så, hvor meget massen vokser? Ja, når du går fra volumen okay, V1 til V2. Og det her, det er altså, hvor meget massen vokser i gram, hver gang du øger volumenet med 1 milliliter. Okay. Så er der andre spørgsmål. Ja. Hvor meget forskel er der på stoffers densitet og afhænger den af temperatur? Ja og ja. Ja og ja. Så meget forskel. Ja. Okay, det letteste grundstof, vi har, det vejer omkring... har du den der ptable.com på dit skrivebord? Nej, jeg har... Jeg tror... Jeg kan godt finde den her. Så kan du gå ind og se densiteter. Nej, jeg har den ikke. Så kan du op og se egenskaber. Og så siger den densitet, det er hvad selvfølgelig. Sådan. Og så kan du gå ind og prøve at finde, for eksempel, prøv at tage lithium. Og se, den har en densitet på Næsten 7. nej, det er ikke rigtigt. Du kommer til at CP. Nå, undskyld. Prøv lige at der siger, det giver det en der. Og derovre, okay. Kilogram per kubikmeter, det betyder, at 1 milliliter lithium vejer 0,5
3-5 gram. Okay. Sige, lithium kan flyde på vand. Ja. Så kan du gå hen og kigge på sådan noget som osmium. Du ser, der står også et tal her nedenunder. Osmium, der står 22.000. Og den her er 535 Så her osmiums, det er 22,6 gram per milliliter. milliliter. Okay. Det er det tungeste stof, vi kender. Men Ja. hvad så med temperatur? Jo, hvis temperaturen, det er sådan med metaller, hvis temperaturen stiger, så vokser rumfanget af metal. Men det vejer stadig det samme. Hvis nu rumfanget vokser, men det stadig vejer det samme, hvad sker der så med densiteten? Det der lavere. Det bliver mindre, ikke? Fordi densiteten Ja. det er jo masse. Massen er konstant, rumfanget vokser. Det vil sige, med øget temperatur, så falder densiteten en lille smule. Okay. Ja, det giver meget god mening. Tak, det er jeg glad for, du Og siger. så ja, et spørgsmål til. Ja. Jamen, jeg kan finde det igen. Hvad betyder metaller og vands densitet frem til naturvidenskabelige fag? Det der med, at et skib kan flyde blandt andet, ikke? Jo. Og sådan noget. Kan du lige forklare det? Jamen, altså, i mange år turde man ikke bygge, man simpelthen ikke bygge metalskib, de var overvist om, de ville synke. For alle ved, hvis man lægger en klump jern ud på vand, så falder det til bunds. Men det er det der med, hvis der er luft inde i. Prøv lige at forklare det. Ja, altså, et skib, det ser sådan her ud. Så er der noget metal her. Det kan man spørge, hvad er massen af det? Så er der en masse luft herinde. Hvad er massen af luften og metallet? Den får en eller anden samlet masse. Hvis man dividerer det med det samlede rumfang, så vil du få en densitet af luft og jern til sammen, som er mindre end vands. Ergo kan det flyde. Det kan gå. Træ har en densitet, i hvert fald almindelighed, en densitet, der er mindre end vands. Hvor kan træ flyde? Okay. Vi kan svømme, og hvis man skal svømme... Det har ikke noget at gøre med skibets form, blandt andet. Nej, Du kan bare... det er for at gøre den stabil, når man sejler. Altså, den er ret, Ligesom hvis man trækker luft ind, så flyder man lettere. altså hvis du kunne puste dig selv rigtig kraftigt op, så ville du kunne flyde rigtig godt på vand. Men dem af der er svømmer, der ved, at hvis man bader i ferskvand, så er det meget sværere at holde sig oppe, end når man bader i saltvand. Jo mere saltvandet er, jo nemmere er det at holde sig op. Fordi densiteten af saltvandet vokser. Din densitet vokser ikke. Ergo er det nemmere at flyde. Ja. Og man ser, at man har været det døde hav, det har jeg desværre ikke prøvet endnu. Men der kan man jo sidde. Jeg vil gerne derned, fordi jeg vil gerne prøve det der at kunne sidde med røven i vandskorben. Det gør man rent faktisk. Så kan man sidde op i vandet og læse avis. Man sidder stille, jo. Er det rigtigt? Og det vil jeg gerne prøve, om det er rigtigt. At densiteten er 1,1. Det er ikke rigtigt. Det er rent nok. Altså, der var en grund til, at Jesus valgte at gå på det døde hav, ikke? Han er jo enormt store plader, ikke? Og så kunne jeg godt gå på vandet. Altså, undskyld, jeg står lige og holder. Ja, stop lige under. Ja. Så du havde et spørgsmål? Havde jeg? Ja, det sagde du lige før. Ja. Hvad vil du skrive som forsøgsbeskrivelse? Altså, hvorfor er det, vi skal... Hvad er formålet? Altså, forsøgsbeskrivelsen er jo rimelig simpel. Ja, altså, hvad Du tog en formålet? skydelærer, og så målte du kan sidelængderne. Færdig. Så tog du et tomt målglas op på vægt og hældte portioner i, og så aflæste du hele tiden. Og det hedder med på naturvidenskabelig sprog sammenhørende værdier af V og M. Hver gang du har bare volumen, Sammenhørende værdier af V og M. Sammenhørende værdier biler. Okay. Det er sådan det rigtige korrekte Ja. udtryk. Men hvad vil du, det der med, altså det her med, hvad betyder metaller og vanditet for andre naturvidenskabelige fag? Kan vi ikke bare sige, for eksempel, da vi lavede det der brødbaneprojekt, så målte vi jo, hvor sådan tunge og hvor luftige bollerne var, for eksempel. Prøv at se her. Det her, det er Øresund. Her over i vandoverfladen hernede har vi bunden. Det er Helsingør heroppe. Helsingør og Helsingborg. Hernede har vi København. Normalt vil vandet heroppe ligger Østersøen. Normalt vil vandet altid løbe den vej. Fordi der kommer hele tiden vand fra floderne ind i Østersøen. Og det kan kun løbe ud gennem Øresund. Men en gang imellem så blæser vandet, det vil sige at Øresund vil blive mindre og mindre salt. Fordi det vand, der kommer fra Østersøen, er fersk, fordi det er vand fra floder og elve. Og det er ferskvand, det er regnvand, ikke? Så men en gang imellem så blæser det den anden vej. Så kommer der saltvand ind, og saltvand har jo en anden densitet end ferskvand. Saltvand er tungere end ferskvand. Det vil sige, at den her den vil løbe ned, den her vej, mens den her vil løbe op. Det vil sige, at overfladevand i Øresund er altid meget ferskere end bundvandet. Så er det faktisk det, at det stadig i Øresund, der er sådan en barriere her. Det vil sige, at når det salte vand kommer ind i Øresund, kan det ikke komme længere, så vender det om og løber baglæns.
Men en gang imellem, så kommer der en storm med virkelig knald på. Så kan den godt trykke saltvandet hen over barrieren. Og så bliver Øresund salt igen. Og skal vi tage det med vores... Og så kan man sige, okay, nu går til pointen. Hvad er det? Jo, når fisk lægger æg, så forventer de, at der er en vis saltindhold i vandet. Æggene er jo også salte, hvis jeg har spist lakseroven eller sådan noget. Ikke? Så er det ligesom salt, når man knuser dem. Og det vil sige, at hvis de kommer ud og ligger i ferskvand, så synker de til bunds. Men hvis de synker til bunds, så kan de ikke få luft, så dør de. Det vil sige, at når saltvandsfisk lægger æg, så forventer den, at det er saltvand. Og hvis den ikke kan lægge det i saltvand, så kan man ske, at æggene synker til bunds, så kommer der ingen fisk. Ja. Så man kan perspektivere densitet, at der har en indflydelse på dyrelivet. Men også det her med skibene jo. Ja, det med skibene, det er jo vigtigt, ikke? Det var også noget af det, der startede sådan hele handlen i verden. Ja, det kan han jo godt. Jeg tror, det var det. Ja. Tak for hjælpen, Kåre. Thank you. Tak. Nå, næsten. Så er det mig. Så er det dig. Og den kan jo vente, så det Hvor gik det her? Er du klar over, hvor mange oplysninger vi har fået? Jeg skal bare lære det udenad.